skal jeg jo ikke være den, der hænger nogen ud. Men lydmanden sagde, jeg ved, du er aldrig klar, når du går i gang. Jeg lukker først op, når du er klar. Jeg er klar nu. Rigtig hjertelig velkommen. Her på Cirkuspladsen ved hovedscenen, hvor vi om lidt skal have den festlige, dejlige åbning af folkemødet. Det er det 8. folkemøde i rækken. Til allersidst en stor tak til alle de frivillige og folkemødets sekretariat, som har knoklet for at gøre det her til virkelighed de næste dage. Og så ikke mindst tak til alle bornholmerne for igen at tage godt imod os. Vi har glædet os, og nu er vi i gang. Rigtig godt folkemøde til jer alle sammen. Tak til formand for foreningen Folkemødet, Michael Valentin. Nu skal vi alle sammen til at synge. Er det ikke bare dejligt at se DR kor og orkester heroppe? Er det ikke bare? Dem betaler vi alle sammen til over licensen. Og det er derfor der er 8 sangere og 2 musikere. Nu skal de spare 20%. Jeg siger bare, jeg ved ikke hvor mange der kommer næste år. Men nyd dem nu, de er fuldtallige. Det er jo fantastisk. Nu byder vi velkommen til folkemødets fader, manden, der har fået opkaldt en gade efter sig. Bertel Haarder, som har skrevet folkemødesangen, og det er nemlig den, vi nu skal tage godt imod. Bertel Haarder, sammen med DR, kor og orkester, og ved pianoet Søren Gemmer. Værsgo. Thank you.
mine damer og herrer, jer selv først og fremmest. Det er kor og orkestre, anført af Bruce Springsteens oldefar, Bertel Haarder. Og så vil jeg godt fremhæve hjemme hos os, der siger vi, skal man løfte noget, så er det altid godt at have en saxofon. Hans Ulrik på saxofon. Der er så meget kraft i det spil, at det vil smitte af på den næste, der kommer her på scenen. Vi siger tak i denne omgang til DRK Orkester. I bliver her, for vi skal jo slutte af med en sang. Nu kommer åbningens hovedtaler, statsminister Lars Løkke Rasmussen. Tak til Bertel for sangen, og tak til Bertel for at være Bertel, folkemødets sjæl. Tak til Vinnie og Michael, fordi I lægger hele jeres sjæl i folkemødet. Og tak til alle jer, der er kommet fra hele landet for at være med. Og heldigvis også alle jer, der er kommet her fra Bornholm. Dem, der er kommet udefra, førterne, I rejst med bil, med bus, med fly, med færge. Og det kan godt være, at det er nu, vi officielt åbner folkemødet, men ret beset, så begynder det jo alt sammen på turen herover. For allerede på vej til Bornholm, når man skal til folkemødet, så falder skuldrene lidt ned. Der bliver hilst, og der bliver givet knus, og snakken går. Så tak til alle, der er kommet, og tak til bornholmerne for igen at åbne jeres smukke ø for alle os andre. Jeg har jo et blødt punkt for Bornholm. Det ved I, det jeg talte om før, det har jeg arvet fra min mor, som er fra Nexø. Også af den grund glæder jeg mig over, at det går rigtig godt på Bornholm. Jeg elsker bornholmere. I er dejlige mennesker. Tak til de mere end 1000 organisationer, der deltager. Det er flere end nogensinde. Tak til alle jer frivillige. Aldrig har I været så mange som i år. I har gjort ungdomskampen klar. I har gjort madbordet klar. I hjælper til alle veje. I har brugt jeres hoveder og hænder for os andre. Så jeg synes sådan set, at alle de frivillige, I fortjener vores hånd. Se, det var jo en lang række taksigelser, men det viser måske meget godt, hvad folkemødet er for en størrelse. For når vi danskere mødes til nogle af de andre store folkefester, 1. maj eller grundlovsdag, så har vi det jo ved at stemme sammen med dem, vi i forvejen er enige med. Sådan er det ikke på folkemødet. Her render vi også ind i alle de andre. Dem fra de andre partier, dem fra de andre foreninger, dem fra de andre kasser, som vi plejer at gå og putte hinanden og os selv ned i. Folkemødet er for os alle sammen, og det er netop pointen med folkemødet. Over de næste 4 dage står vi over for nogle svære valg. Og her taler jeg ikke kun om valget mellem folkemødet og fodbold-VM, som begynder her i dag med en åbningskamp mellem Rusland og Saudi-Arabien. Lande, hvor jeg tror, at folkemødet vil se anderledes ud. Jeg taler om de helt tætte valg, som vi ved at se, at skal træffe her på folkemødet. Hvad er det egentlig, man skal deltage i? Skal man deltage i, kan kirken redde kloden? Eller blive klimaekspert på 5 minutter? Eller skal man høre korridorens rundkredspædagogik? Eller blive låst inde i en cellevogn? Det er 2 forskellige arrangementer. Jeg har godt set, at folkemødet i år har forsøgt at fusionere, men det er 2 forskellige korridorens rundkørselspædagogik og blive låst ind i en cellevogn. Der er rigtig mange ting, man kan deltage i, og det skal I selv finde ud af. Skulle jeg anbefale én ting, jeg selv har oplevet, så skulle det være dokumentarfilmen Hjerte og Dame om Lisette Risgaard. Det er en fantastisk film, den kan man se her på Bornholm. Og hvad er så den røde tråd gennem det hele? Ja, det er jo den gode samtale. Og hvad nærer den gode samtale? Ja, det gør nysgerrighed, åbenhed, en evne til ikke bare at tale, men lytte.
Og her kunne man jo citere Grundtvig, eller man kunne citere Hal Koch. Det ville egentlig være helt passende, men det har jeg gjort så tit. Så jeg tager en ny, og her kommer citatet. Sæt nu vand over til kaffen. Vi har meget at snakke om, hvis vi har mod til det. Det citat kunne sådan set godt være slogan for hele folkemødet, og kvinden bag ordene, det er Özlem Cekic. Özlem har nemlig et klart blik for, at hvis vi kun taler med dem, vi i forvejen er enige med, så er det lidt for lidt købt. Vi er nødt til at bevæge os uden for vores komfortzone og tale med dem, vi er uenige med. Det kan være svært, det kræver mod, men det er helt nødvendigt, at vi har det mod, hvis vi skal blive klogere og hvis vi skal komme videre. Og så tager jeg alligevel Hal Koch, fordi han sagde, at demokrati er samtale, og det har han jo ret i, og det giver også en forpligtelse. En forpligtelse til at tage skridtet ud over enetalen og udvise modet til samtalen. Ikke en pseudo-debat, hvor alle på forhånd har valgt et standpunkt, men en ægte diskussion, hvor man hører efter, hvad andre siger, og hvor man måske endda tænker efter. Og det burde jo være muligt, al den stund, at vi mennesker er udstyret med kun én mund og hele to ører. Og det er ikke fordi, vi skal foregive at være enige. Og der er helt sikkert også meget, jeg aldrig nogensinde kan blive enig med Özlem om. Men den modige samtale, den giver flere nuancer i billedet. Og lad os prøve at få nuancerne frem. Som Vini også var inde på, kompleksiteten. Ikke kun det sorte og det hvide, men alle farver og nuancer midt imellem. Jeg er jo grundlæggende optimist af natur, af hjertet og med hovedet. Og jeg tror, at mange af os de kommende dage vil finde ud af, at verden er bedre, end vi troede. Sådan har det i hvert fald selv, når jeg kommer til folkemøde. Man får sådan en følelse af at blive lidt bedre menneske af at være. Og måske er der også nogen, der ligefrem får rykket følelsen af, at politikere kan være bedre end vores rygte. Lidt bedre end vores rygte. Ja. Måske også endda journalisterne kan være det. Og det mener jeg faktisk, de er. Fordi den danske presse er heldigvis grundlæggende optaget af at formidle vigtige samfundshistorier på en nuanceret måde. Og det siger jeg, fordi det her folkemøde i sig selv bekræfter, at fake news ikke har gode vilkår i Danmark. Folkemødet er præcis det modsatte af fake news. Og det er i hvert fald et faktum, at den folkelige debat er bedre, end mange måske går rundt og tror. Jeg vil gerne hejse et flag for det faktum, at tilliden til demokratiets institutioner i Danmark er blandt det højeste, man ser i hele Europa. Tilfredsheden med den måde, det danske demokrati fungerer på, er den højeste i hele EU. Og folkemødet bygger på den tillid, og folkemødet bidrager til den tillid. Det er sådan set en kærlighedserklæring til det bedste i Danmark. Og i verden af i dag har vi brug for at holde fast i det bedste. Det bedste, vi har. Tilliden, samtalen, fællesskabet. Og vi har brug for en debat om Danmark i verden, hvor vi ryster forældede forestillinger af os. Jeg ønsker et Danmark, hvor vi dropper følelsen af, at vi altid selv ved bedst, er bedst, ikke behøver indsigt udefra. Altså, den der holdning eller følelse, der nogle gange næsten kan tendere til storhedsvanvid, det klæder sig ikke. Men det omvendte, mindreværdskomplekset, tanken om, at vi alligevel nok er for små til at gøre en forskel på noget som helst, og derfor bare skal putte os, det klæder os heller ikke. Vi skal ranke ryggen og træde stien, og det skal vi specielt gøre i en tid, hvor nogen ude i verden træder ved siden af. Når andre viser underskud, skal vi vise overskud. Og det gør folkemødet.
Vi har lært af det svenske folkemøde. Vi har formet det på vores egen måde og i vores eget billede. Og nu vil andre lære os, Nepal og Sydkorea, de vil også have et folkemøde efter dansk forbillede. Og det kan vi være stolte af, og det viser meget godt det med at tage noget ind udefra og give noget tilbage. Vi har ikke nok i os selv. Vi skal ikke have nok i os selv. Der er meget at være stolte af. I kan noget på Bornholm, og vi kan noget i Danmark. Et lille land, og dog så vidt om jorden, end høres dansken sang om majsens slag. Sådan skal vi synge lige om lidt med H.C. Andersens ord. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Jeg vil gerne ønske os alle sammen et rigtig godt folkemøde. Tak skal I have. Ja, tak til statsminister Lars Løkke Rasmussen. Og når jeg står og kigger ud over jer, og I er, vi er rigtig, rigtig mange, så tror jeg faktisk, Lars Løkke har ret i, at man bliver et bedre og gladere menneske af at være med på folkemødet. Sådan ser I ud. I skulle lige kunne se jer selv. Så vil I blive endnu gladere. Vi runder denne del på hovedscenen af med at synge fællessang igen. Det er DR Kor og Orkester med pianist Søren Gemmer og saxofonist Hans Ulrik. Og nu er det, vi synger, som Lars Løkke sagde, I Danmark er jeg født. Du danser.
DR, kor og orkester. Med Hans Ulrik, Søren Gemmer og under musikalsk forsang og ledelse af Bertel Hårder og Lars Lykke Rasmussen. Og så ikke mindst jer selv. I har skabt en dejlig åbning på folkemødet. I har givet os en rigtig god dag. Det er dejligt. Jeg skal lige reklamere, inden vi slipper hinanden, for hvad der kommer til at ske videre her på folkemødet. I aften kl. 19.30, så er der Zetland live her på hovedscenen. Kl. 20.30, så er der koncertfilm. Det er Stop Making Sense med Talking Heads, som vi kan se her på scenen. Vi kan se den. Vi kan sidde og se den. Vi kan hoppe og springe rundt og danse. Lørdag er der landskamp. Danmark spiller åbningskamp mod Peru. Hvad griner du af? Nå, ja, det er der altså. Og det kan man se her. Det kan man se på store skærme her. Ja, kl. 17.30, der overtager TV2 hovedscenen og kører optakt til landskampen, og vi viser landskampen. Og søndag er I alle inviteret til Bornholms og Østdanmarks største morgenbord. Fra kl. 9 er der morgenbord her på Cirkuspladsen. Og så er der overrækkelse af dialogprisen. Der er en politisk dybgående analyse af folkemødets forløb af Andreas Bo. Og, jamen han kan virkelig, hvis han vil grave dybt, så kommer han så dybere end en metaldetektor kan komme på en mark heroppe bag ved Rutsker. Han er simpelthen, det vidste I ikke, men han er super ekspert i politiske strømninger. Og der hvor han giver op, der kommer så Mogensen og Jarl Cordua. Cordua er jo bornholmer, så det, der kommer også en bornholmeranalyse sammen med Mogensen, Peter Mogensen, af folkemødet og den politiske situation. Hvor kommer vi fra? Hvor er vi på vej hen? Og hvem skal betale? Det er jo de tre store spørgsmål. Nu gør vi klar til den første partiledertale, Alternativet, om et øjeblik. Men vi siger nu tak til jer, og tak til DR, kor og orkester. Sådan. Jeg hedder Mogens Nørgaard og kommer fra Svaneke. Og vi ser frem til folkemødet hvert år. Vi synes, det er en fantastisk begivenhed. Der er så mange aktiviteter, der er sådan en dejlig stemning, og når vejret er flot, som og det bliver om lidt, når solen kommer frem, så kan man ikke få nogen bedre oplevelser end at være her. Der er jo så mange aktiviteter, så det bliver svært at vælge, men jeg vil i hvert fald gerne høre lidt om energi, og specielt brintbiler vil jeg se, om jeg ikke kan få noget mere at vide om. Det har jeg ikke så meget forstand på. Så skal vi jo høre nogle politikere. Vi hører altid åbningen, og vi har også nogen fra Alternativet, vi skal snakke med, for at være helt ærlige. Så vi skal nok få tid til at gå. Vi har en god repræsentant for de Alternative her på Bornholm. Hun gør et godt stykke arbejde, og vi ved jo ikke, om det er noget, der holder, men det må vi jo se på. Vi synes ikke rigtigt, der er noget alternativ. Jamen, jeg hedder Leo Knudsen og kommer fra Hillerød. Og det er fjerde gang, jeg er til folkemøde. Og det, jeg forventer, det er jo at få inspiration i forbindelse med alle de debatter, der er. Og så møde alle de forskellige mennesker, som jo hele Meningsdanmark er jo til stede herovre i de her dage. Så det er altid interessant. Jo, jeg hedder Karin Torp, jeg kommer fra Odense, men jeg er faktisk født i Persker, har boet i Persker, indtil jeg blev 18 år, så flyttede jeg til Odense. Det første år, jeg er på folkemødet, fordi nu er jeg gået på pension fra mit arbejde, og det, jeg har ikke sat mig på, hvilket program jeg gerne vil se. Jeg vil snuse til det hele, og jeg vil mærke stemning, for jeg har set det så ofte i tv. Så det er for at mærke stemningen heroppe og møde nogle politikere, og måske snakker jeg med nogen, det ved jeg ikke rigtig endnu. Jeg har ikke sat mig på noget som sådan. Jeg glæder mig til det. Ja, altså hvis jeg skal være helt banal, så er det morgenmødet med Nick Hagerup og Søren Pind i morgen tidlig. Det plejer altid at være rygende morsomt. Begavet.
Og det er altid interessant at overvære jo. Jeg hedder Hanne Stærk, og jeg er her til folkemødet sammen med mine søstre, min storsøster Jette og min lille søster Karen. Og vi er her for anden gang. Vi var her sidste år, og vi blev vildt begejstrede. Der er bare noget til alle interesser. Man kunne have sådan en fordom om, at det udelukkende handlede om politik, men der er rigtig mange spændende emner. Nogle emner, som jeg går efter i år, det er noget om stress. Stress i vores samfund, og hvordan man, det er noget om de unge, de unges uddannelse, og noget om, hvordan de unge, ordblinde klarer sig, hvordan man danner de unge, så de ikke får så mange vanskeligheder i sjælen, som der er unge, der har i dag. Ja, jeg hedder så Jette Stærk, og nu har min søster næsten sagt det hele. Men hvad jeg går efter, jeg vil rigtig gerne høre Knud Romer. Jeg synes, han er en helt fantastisk forfatter. Og så har jeg også googlet, at Merete Pryds Helle kommer, og hende vil jeg også gerne høre. Så synes jeg også, det er rigtig fedt at komme rundt i de forskellige partiers telte, høre nogle fede input, og så besøge de forskellige fagforeninger. Så har vi det altså mega sjovt om aftenen. Og så vil jeg bare sige, at Bornholm, det er en fantastisk ø. Så vi tog herover allerede i lørdags, så har vi simpelthen bare ferieret og besøgt alle keramikerne. Tak fra mig. Jeg hedder så Karen Stærk, og de andre to har sagt det hele, men jeg går lidt efter. Jeg er buschauffør til daglig, så jeg skal nok op og runde op på 3F. Men ellers så synes jeg, at folkemødet, det er en folkefest. Det er, man kan bare gå lige så stille og roligt rundt. Det minder mig lidt om at gå til en musikfestival. Det er bare lidt andet her. Der er nogle seriøse ting her. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre Ulrik Wilbæk. Det er jo den gamle landsholdstræner i håndbold. Og det er egentlig det, jeg har at sige til. Må jeg ikke lige indskyde en bemærkning? Karen, hun var en mega god håndboldspiller. Begge hendes knæ, de er ødelagte. Og så var de konservative så søde, vi fik lov til at låne tre stole ved dem, uden at spørge, om vi stemmer på dem, for det gør vi nemlig ikke.